Hej, jeg hedder Sofie Lund Rasmussen, eller Dr. Pindsvin, og jeg ved en hulens masse om pindsvin, som jeg gerne vil dele med dig i dag. Det er nemlig sådan, at det europæiske pindsvin, der lever i vores natur, er i kraftig tilbagegang i Europa. Og derfor så er det vigtigt, at vi står sammen om at redde pindsvinet, så det kan blive i naturen i mange generationer fremover. Forskningen har vist, at pindsvinene i langt højere grad end tidligere søger menneskelig aktivitet og bebyggelse der, hvor de vil bo. Så det vil sige, at vi deler faktisk levesteder med pindsvinene. Og det er der, du kommer ind i billedet. Fordi ved at gøre din have mere pindsvinevenlig, kan du være med til at redde pindsvinene ude i naturen. Så lyt med her og få nogle tips til, hvordan du kan hjælpe pindsvinene derhjemme. Pallerambed er blevet meget populær i de danske haver. Så hvis du ikke har en have med naturlige redesteder for pindsvinene, så kan du simpelthen overveje at tænke pindsvinene ind i din haveplanlægning. Du kan få skåret sådan en lille indgangshul ned i bunden af pallerambedet her. Og så simpelthen lægge paller ned i bunden af pallerambedet. Og dække det til med et låg. Så kan pindsvinene bo nedenunder pallen. Og så kan du dække til med jord, fylde bedet op med jord, og så det, du har et behov for at så. Og så simpelthen lade pindsvinene flytte ind i nederste etage i den her ejendom.